Vi vil gerne anbefale at tage i Landbohøjskolens Have på Frederiksberg. Helt klart. Fordi at det er simpelthen en af de parker i København, som ligesom bare er helt fantastisk at være i. Der er smukt, og der er ikke lige så crowded, som det kan være i Frederiksberg Have eller i Kongens Have eller noget. Det er bare så skønt at være der, og man bliver altid bedre humør af det. Og det er jeg har aldrig haft det dårligt med at være derovre. Der er bare helt ekstremt smukt. Altså, det var uanset årstid. Vildt lækkert at være, ja. Der finder man god inspiration.